Jamen jeg tror på, at det vil... jeg mener, vi skal mere hen imod et ansvarssamfund, hvor vi så vidt muligt, og det er klart, det er ikke alt, der kan, de fleste kan tage ansvar for sig selv og sin egen, og hvor vi også respekterer og hylder dem, der gør en ekstra indsats. Jeg synes simpelthen noget vrøvl. Så jeg har godt hørt mange argumenter fra dem, der tjener mest om, at de synes, de betaler for meget skat. Men at det skulle få dem til at lade være med at arbejde til den store løn, de får, det tror jeg ikke på. Der vil være flere mennesker, som siger, at ellers tager jeg hellere en uges ferie ekstra. I stedet for at skulle tjene lidt mere. Det er ikke det, der betyder noget. Og vi ved jo bare, at vi har behov for, at mennesker arbejder. Det er det, der er bred enighed om på tværs af Folketinget. Og derfor ser jeg jo helst, at vi giver folk et frivilligt incitament til at arbejde det, de vil.